næste, vi er næste, vi går ind i vandet lige om lidt. Hun kan ikke. Okay. Skifte lidt olie og lidt filter. Ja. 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 Og så har du bemærket, at der er noget... Den skal i hvert fald have skiftet køleskabet. Ja. Ja, som minimum. Som absolut minimum. Vi prøver at se, om der er et eller andet. Men det er jo heller ikke... vi ved jo ikke, hvornår det blev gjort sidst. Nej, præcis. Maybe, but... This is passing through this yeah, it is possible. Yeah. Here's all good. Yeah, you have a heat exchanger? Mm-hmm. Yeah, but please start engine. Let's see. Please start engine. Kan du vinke til dem igen? Mm. Jeg er lige gammel rust, mand.
Jeg vil fiske. Han har fanget to fisk. De kommer bare. De kommer bare selv. Det er bare meget, meget mærkeligt. Prøv du mere? Babe. Det er bare en spil. Jeg har to øret. Ja, og så har de taget en arbo. To kast. Ja, det er tredje kast, det her. Det er virkelig. Hvis du skal sige 7 tal, jeg skal bruge til lotto, hvad vil det så være? Hold fast, Jasmin. Ja. Du går bare. Den her skal vi passe på, den har en pipe. Nå, den anden vej, ligesom en kat, du skal i den anden vej. Nej.